Hej og velkommen til det 18. PHP videotutorial her på nemprogrammering.dk. Mit navn er Kim Wienberg, og jeg vil i denne her video vise dig, hvordan du kan lave et login system til en administrationsside eller noget lignende. Jeg starter med at vise, hvad jeg har forudlavet. Vi skal have lavet fire sider. En forside, det er den du ser her. En admin side. Vi skal lave en login. Og vi skal lave en logout funktion. Det der skal ske, der på forsiden, der skal vi benytte den her formular til at sende videre til login.php. I login.php skal den tjekke, om det brugernavn og kodeord, vi har indtastet, det er korrekt. Hvis det er korrekt, så skal den sende videre til admin.php. Hvis det er forkert, skal den sende tilbage til index.php. Når man er logget ind, vil den op i toppen her fortælle, at man er logget ind, og hvis man ikke er, vil den tekst, der står nu, være der. På index.php vil der være noget indhold, alle kan se. I admin.php vil der være noget indhold, kun en admin kan se. Jeg vil forklare igennem hele videoen, hvad det er, jeg gør, og hvad der er mening med det. Vi starter med index.php. Jeg har forudlavet nogle af tingene. Det er kun HTML-opsætning, så det kan du hurtigt lave. Vores index.php skal sørge for at sende brugernavn og kodeord videre til vores login-fil. Login-filen, det er den, der hedder login.php. Vi starter med, at vi skal bruge en session start. Grunden til, at vi skal bruge denne er, fordi at hvis folk er logget ind, så skal den her tekst fortælle, at de er logget ind. Og hvis det ikke er, skal den bare skrive det, den skriver her. En session start. If is set session logged in. Der. Else ja. Hvis session logged in er sat, så skal den skrive du er logget ind, velkommen. Og hvis man ikke er logget ind, så skal den skrive du er ikke logget ind. Så simpelt. Vi gemmer lige og ser, om den faktisk gør det. Det er den her tekst, vi snakker om. Du er ikke logget ind, og det er 100% korrekt. Går vi videre til vores login.php. Der. Igen session start, fordi vi bruger sessions. Brugernavn. Kodeord. Sådan der. Og vi skal så sætte et administrator brugernavn. Admin username og admin password. Det er de to ting vi tjekker med vores login system. Admin username er admin. Admin password kalder vi 1, 2, 3, 4. Og igen skal vi bruge en simpel if. If username, som vi henter igennem vores post username, er det samme som admin username. Og læg mærke til at lave to. Man kan også sagtens skrive and. Hvis username er lige med admin username og password er lige med admin password, skal den gøre det der. Hvis det ikke er det samme, skal den gøre noget andet.
Det vil godt være at have den sendt, når at man logger ind med korrekt password. Der den sætter session logged in og overfører til admin php. Og hvis det er forkert, så skal den ikke sætte nogen session, og den skal bare overføre tilbage til index. Starter med den korrekte. Header location, admin php. Brugerne var korrekt, så skal vi have husk session. Session logged in. Er lige med username. Så logged in er det samme som username, og usernamet det er admin. Og så overfører den til admin.php. Hvis det er forkert, så skal vi bare overføre den til index.php. Det er det. Vi tester lige, om det faktisk virker. Vi starter med et forkert brugernavn. Og en forkert kode. Prøv at logge ind. Og jeg er allerede blevet smidt tilbage til index-filen. For at lige gøre det en lille smule nemmere at se, at det faktisk er sket, så gør vi sådan her. Forkert kode eller brugernavn. Prøv at logge ind, for man er noget forkert igen. Kan se oppe her i toppen, står forkert kode eller brugernavn. Det jeg så ved er, at det hele var forkert, eller en af delene var forkert, og derfor blev sendt tilbage. Nu prøver vi med det rigtige. Admin 1234. Admin 1234. Nu skal jeg blive smidt over på admin php. Vi har ikke lavet filen endnu, så vi kommer bare ind på min forudlavede HTML-del. Og det er korrekt. Vi skal nu lave vores admin php færdig, så den virker. Vi starter med en igen session starts. Gå ind på index.php og kopier den øverste del, for vi skal bruge noget af det samme kode. Der er ingen grund til at skrive den en gang til. Sådan der. I stedet for at vi siger, du ikke logger ind som admin, så gør vi det her, at vi laver en header. Location index.php. Det gør, at hvis vi ikke er logget ind, og vi går ind på vores admin-del, det bliver bare sendt tilbage til index, hvor vi så kan logge ind. Det er vores admin-del. Mere skal der ikke til. Nu kan du ikke se den her tekst, men du logger ind. Og du bliver bare sendt tilbage til login, hvis der er behov for det. Så skal vi lige lave en logout også, eller en logout, for at lige kunne demonstrere det hele. Igen, session start. Man kan vælge at bruge session destroy. Den ødelægger alle sessions, der er blevet sat. Og det er den mest simple måde, du kan gøre det på. Kan du gøre på den måde. Unset. Session. Logged in. Session logged in, det er den session, vi bruger til at se, om folk er logget ind. Og nu vælger vi kun at udlægge den session. Gør vi det her. En location igen. Man logger ud. Starter for sin session. Logger ud. Og bliver sendt til index. Det er hele systemet. Kører vi lige igennem, forklarer lige en gang til, hvordan det skal fungere, og viser samtidig. På index.php har vi en menu. Forsiden, admin-siden og så en logout-knap. Vi har en login-formular. Og noget indhold, alle brugere kan se. Hvis jeg starter med at gå ind på admin.php. Det der vil ske,
fordi jeg ikke er logget ind, det er, at jeg bliver sendt tilbage til den her. Uden nogen fejlbesked eller noget som helst andet. Ja, det sker også. Det er korrekt. Vi prøver så med et forkert brugernavn i login. Og en forkert kode. Og trykker login. Vi får her i toppen fejlbeskeden. Rigtig brugernavn er admin, og rigtig kode 1234. Logger vi ind, bliver vi smidt over på vores fil admin.php. Så login sender til login.php, som så sender os enten til index.php eller admin.php, afhængig af om det var forkert eller rigtigt. Og her er det så det rigtige, vi taster ind, og skulle gerne blive sendt til admin.php. Du logger ind, velkommen. Kun admin kan se den tekst, det er korrekt. Jeg kan se den. Vi ligger om på forsiden igen. Nu står der, du logger ind, velkommen. Tilbage på admin. Trykker vi logge ud, ryger vi tilbage til index. Og husk, der står, du logger ind, velkommen. Prøv at logge ud. Du vil ikke logge ind, går tilbage på admin. Det kan vi ikke længere. Det er det. Et simpelt login system. Har du spørgsmål, kommentarer, eller har du brug for hjælp med noget webudvikling, gå ind på nemprogrammering.dk, hvor du også kan hente filerne, der er lavet i denne video. Hej.